Nogen vil nok spørge, har verden virkelig brug for endnu en ledelsesbog? Og svaret på det spørgsmål er ja, af 3 forskellige rigtig gode grunde. For det første er der alt for mange ledelsesbøger, som handler om at bedrive ledelse ud fra sådan en solistposition, hvad lederen skal gøre, og en leder, og resten skal være følgere. Så der var i den grad brug for en ledelsesbog, som tager det modsatte afsæt, nemlig at ledelse i udgangspunktet er noget, vi laver sammen. Altså ledere sammen med hinanden på tværs af områder, ledere sammen med medarbejdere og ledere i en organisation sammen med ledere og medarbejdere i en anden organisation eller en anden silo. Så det var den første grund til at lave en ny bog, der tager udgangspunktet i, at ledelse er noget, vi laver sammen. Hvis man så tager det alvorligt, så betyder det jo så også, at der er brug for en bog, som alle kan læse, som ikke bare er skrevet til topledere, eller erfarne ledere, eller nye ledere, eller akademisk uddannede konsulenter, men faktisk en bog, som nogenlunde kan læses af alle. Så det er også den her bogs ambition at være skrevet så enkelt med korte pointer og eksempler, at alle kan læse det. Det betyder så også, at jeg har prøvet at lave en bog, som både er teoretisk funderet, men også er skrevet praktisk. Så man kan faktisk læse den i en travl arbejdsuge, så den er fuld af tegneserier og øvelser og eksempler og værktøjer, som man kan bruge på sig selv og andre stort set med det samme. En af vores prøvelæsere sagde til mig, at det her er jo sådan en bog, der er skrevet til alle boomerledere, så de kan komme til at forstå, hvad det er, de yngre generationer vil have for noget ledelse. Og det er jo rigtigt. Det er en bog, som man kan læse som en erfaren leder, hvis man gerne vil have en mere udviklende ledelsesstil og være bedre til at arbejde sammen på tværs af siloer og i teams og få al lederkapacitet i sin organisation i spil. Men det er også en bog, der er god til den nye og mindre erfarne ledere, som gerne vil blive bedre til at arbejde sammen, som måske skal være i ledelsesteam for første gang, eller som skal være med til at lave strategi og gerne vil finde ud af, hvordan gør vi lige det på en god måde, eller stille de rigtige opgaver til sine medarbejdere og kolleger. Så er det jo i særdeleshed en bog til alle dem, som ikke sidder i lederroller, men som har ledelsesopgaver, altså koordinatorer, tovholder, spydspidser, leads, projektejere, produktejere, scrum master osv., som har ledelsesopgaver, men uden at være ledere. Så er det her en ledelsesbog til dem. Det er lavet til at være en ledelsesbog til alle. Så hvad er bogens allervigtigste pointe? Jamen, den står i titlen. Det er meget mere ledelse. Vi har brug for meget mere ledelse, ikke meget mindre ledelse. Vores organisationer har brug for at have bedre fællesretning, være bedre koordineret og opbygge et stærkere commitment blandt alle, så det er mere ledelse, vi har brug for. Men den form for ledelse, vi har brug for, er en form for ledelse, som udøves fra alle pladser, hvor vi arbejder sammen fra alle positioner til at skabe den. For at kunne det, så er vi nødt til at bygge nogle organisationer op, hvor alle hele tiden udvikler sig i samspil med hinanden. Og det er det, bogen er fuld af værktøjer og eksempler på, hvordan man gør. Så jeg håber, I får lyst til at læse den.